Hej og velkommen til. I dag der skal vi prikle og så i vores højbed. Det er jo blevet maj, og det fryser ikke længere om natten, så nu kan vi godt tillade os at have vores små forspirede ting indenfra sat ud på friland. Og så er der også nogle ting, du kan så fra frø allerede her i maj. Jeg har valgt nogle forskellige slags. Jeg har valgt radiser, som er i bånd. Så har jeg valgt bønner, gule bønner. Og så har jeg to forskellige ting, som er forspiret indenfor. Der er sukkermajs, og så er der rosenkål. Så er det vigtigt, at du tilfører noget nyt jord til dit højbed, sådan at der er ny næring og kompost i jorden, det du planter i. I dag har jeg valgt, at det er en plantesæk. Der er masser af næring til grøntsager. Det er specielt udviklet til grøntsager. Det er den, jeg bruger. Så hælder vi den bare ud over. Jeg vil starte med vores radiser. Typisk på sådan nogle her frøposer, så står der om bagpå, hvordan det er, du skal plante den, sådan for at vi er helt sikre på, at man har den bedste vejledning med. Og på den her, der står der, at frøene skal 1 cm i jorden, så vores rille, den skal være cirka 1 cm dyb. Og med frø, der er det altid godt. Altså hvis du er i tvivl, så hellere, at de er tættere på overfladen, end at de er for dybt nede. Fordi de skal nok komme op på den måde. Men på den anden måde, så kan det være, at de aldrig kommer op, fordi de er for langt nede. Det tager og åbner frøpakken. Og de her radiser, de er jo bånd, som jeg sagde. Og så kommer der jo typisk sådan nogle her 3 bånd med. Og det er jo nogle, du åbner. Det er jo fordi frøene er så små, at det er så smart, at de har lavet dem i de her bånd, sådan at du ikke skal til at drysse dem ud over og til at bakse med det. Så de ligger i sådan nogle her med den afstand, de skal ligge i, for at de ikke bliver for tæt. Så lægger du båndet ned i din rille, og båndet det bliver opløst af sig selv, af væsken. Og så graver du den simpelthen bare til og presser lidt ovenpå. Og så husk at sætte dit skilt ved, at det er... Hvor er de henne? Det er radiser, du har her. Sådan. Det næste, vi skal plante, det er vores bønner. Og de er jo ikke i et bånd, fordi frøene, de er ret store. Se her. Og så bag på pakken, der står der, at der skal være 12 cm imellem bønnerne. Så det er jo cirka sådan et stykke, hvis man ser på øjemål. Og de skal plantes 3 cm dybt. Jeg har allerede lavet min rille. Og så lægger du dem simpelthen bare ned med sådan cirka de der 12 cm imellem. Og det der er typisk en tommelfingerregel for frø, det er, at de skal plantes, hvis man er i tvivl. Hvis du har nogle frø, hvor der ikke står, hvor dybt de skal plantes, så er der en tommelfingerregel, der siger, at 3 gange frøets bredde skal det ned i jorden. Så kommer vi til vores prikleplanter, altså dem vi har forspiret indenfor. Her har jeg fat i noget rosenkål, og der er jo rigtig mange små planter her imellem. Det er jo simpelthen at grave et hul til hver, med okay afstand imellem. Du skal altid tage forbehold for, hvor store planterne de bliver, når de er færdigudvokset. Og så deler du dem simpelthen lige så forsigtigt. Her er en enkelt. Og planter den og trykker godt til omkring, sådan at den kan hurtigt få rodfæste. Og sådan fortsætter du, indtil du har brugt alle dine prikleplanter. Det sidste vi mangler er vores majs. Og det er samme procedure. Du skiller med forsigtigt. Gør dem ned i. Og trykker godt til. Og et lille skilt ved, hvis vi nu skulle glemme, at det var majs. Og sådan fortsætter du bare indtil alle planter de er brugt, og alle dine frø er brugt. Eller hvis du ikke har mere plads, så kan du med fordel også gemme nogle af frøene til næste år. Og så som det sidste, så det med afstanden imellem rækkerne.
Jamen det er igen, altså det står på mange af pakker, og på mange også, når du køber sådan nogle prikleplanter, så står der også, hvad afstanden skal være. Men du skal altid bare huske på, hvor stor en plante bliver, altså hvor stor er en blomkål, når det er, at du køber den i en butik, jamen, så stor bliver den nok også cirka i din have, sådan at der er plads til, at de kan udvikle sig. Det sidste vi skal gøre, det er at vande vores frø og de andre planter, sådan at de har det godt, og husk selvfølgelig igennem vækstsæsonen og ikke at lade dem tørre ud. Så er vi færdige med at plante i det her højbed. I må have en rigtig god fornøjelse med det, og husk, hvis I har spørgsmål, så endelig stil dem nede i kommentarfeltet, eller hvis I har nogle forslag til nogle videoer, vi kunne lave for jer, så skriv det til os, fordi det vil vi rigtig, rigtig gerne. Vi ses i næste uge.